Velkommen, mit navn er Christian B. Futtrup. Jeg vil gerne vise jer, hvorledes man laver et annuitetslån i Excel med bidrag. Jeg har tidligere lavet en opstilling af et annuitetslån i Excel uden bidrag, men nu har jeg så lige tilføjet herover med bidrag. Så vi skal have tilføjet to kolonner her. Jeg indsætter to kolonner her, og den ene den hedder bidrag, og den anden den hedder minimumsbidrag. Og det er fordi sådan har de opbygget det Realkredit Danmark, og det er dem jeg tager udgangspunkt i. Og det her bidrag, det er baseret på den sats der var gældende den 17. december 14. Og slår man op i på Kreditforeningens hjemmeside under prisdatabladet, det kan være lidt svært at finde, jeg ved ikke hvorfor det skal altid være så skjult, så skriver man 0,6812, og det er selvfølgelig forudsat, at den er, også i procent, at den er belånt med 80%, og det er et fastforrentet lån. Der forsvandt det hele jo selvfølgelig, men det står heroppe. Jeg skriver lige procent, og så sætter nogle flere decimaler på, så vi kan se den. Det er altså baseret på 80% belåning, ikke belønning, men belåning, og fast for rentet lån, og det er i et privathus. Yes. Men denne her sats her, som er pro anno, det er i virkeligheden ikke den, der er gældende for et kvartalsvis betalt lån, selvom det er meget ofte forekommende. Nej, det er for et månedsbetalt, og hvis man vil have det for et kvartalsbetalt, så hedder den ikke det her, men så skal man tillægge 0,05% yderligere pro anno, så vi kommer op på 73,12. Minimumsbidrag finder man et andet sted, det er 800 kroner, og det er per år, så det vil sige 400 kroner per termin. Så sætter jeg lige en kolonne ind her, og det går ved at højreklikke deroppe ovenfor, og så indsæt ved at højreklikke. Og her skal jeg så bidrag, og så går jeg ned her og placerer mig, starter med en lighedstegn, og henter 1 million herover. Det er restgælden, man altid skal betale af. Så ganger jeg det med min procents, jeg så lige en parentes om for en god sat, og en skyld min procentsats, siger jeg 4 for at låse den, der skal kopiere ned, dividerer med 4, der det trods alt ikke skal betales hver gang, men kun en fjerdedel, der skal betales. Og så siger jeg parentes slut, og trykker Enter. Og så giver det 1828 kroner. Jeg siger Ctrl-C, og låser med min skiftetast, kører en til højre og trykker Enter, og siger pil ned og kører en til højre og trykker Enter. Og så kan vi se nede i bunden, så er det 26 kroner. Og 26 kroner er jo mindre end 200, så vi mangler altså noget. Vi skal op på 200, fordi 800 kroner divideret med 4 er 200 per termin. Jeg kører i toppen, hvis det ikke lykkes mig. Jeg trykker på Home-knappen. Hvis man bruger en anden opstilling, skal man trykke Control Home for at komme op i toppen. Så jeg skal lige have sat ind her, at jeg vil have et maksimalt beløb, og der er en funktion under FX, der hedder max, M-A-K-S, parentes begynd. Og så vil jeg have max af det, jeg har allerede, og af, ikke af 800, man skal selvfølgelig altid tage det heroppe fra i mine parametre. Jeg tror, det er 4 for at låse, divideret med de 4 her, og trykker 4 en gang mere også for at låse, og trykker Enter. Det ændrer selvfølgelig ingenting her, men hvis jeg trykker Ctrl-C, og låser min skiftetast, og siger End Down, og trykker Enter, ja, så vil man se, at de sidste, jeg trykker lige Enter, så vi kommer helt derned igen, så vil man se, at de sidste satser her er 200, indtil vi kommer til en, der er højere, er i den 112. 20. termin. Og det er sådan set det, der skal laves her. Man kan sige, det påvirker jo ikke lånet, men det betyder jo selvfølgelig, at ydelsen er blevet større, så vi kan sige, at ydelsen med bidrag, ja, den er
Nu altså den her, de er i forvejen 14.000 plus de 1800 her, så det vil sige, nu skal man altså af med 16.000, og den kan vi selvfølgelig kopiere hele vejen ned. Sådan. Det går ikke så godt. Vi prøver lige en gang mere. Ctrl-C, vi låser med skiftetasten, kører ind til venstre, trykker på Enter, og pil ned, og en til højre, og slipper det et og trykker Enter. Så det vil sige, at man kommer af med et lidt større beløb. Og vi kan også se på her, hvis vi lige laver en hurtig sum, så kan vi sige, hvor meget kommer vi af med for at låne 1 million til 4% i så mange år her. Ja, så siger vi lige End Down her. Så kommer man altså af med, og vi er nødt til at gøre den bredere, kommer af med 1,8 millioner. Typisk er renten jo i dag, lige i dags dato er den stadigvæk 2,5% i Danmark for sådan 30 år lån, så hvis vi prøver at ændre den til det, så man sige, så falder den til 15,49, og jeg skulle selvfølgelig lige vise, at jeg har 1% på. Skulle det vise, at vi går helt ned på, vi prøver lige at om til 4, så kan man se, at det ender fra 12.070 til 14.000, altså en besparelse på en 4.000 i forhold til dengang det var 4,4%, det var ned på 2,5. Igen, og hvis nu ender den til 2%, som der snart om bliver nu, ja, så kan vi se, at 1,5 million bliver en lille smule lavere. Kommer altså ned på 11.000. Men vi kommer jo aldrig ned under afdragssatsen og bidragssatsen, så selvom så vi satte den til 0, så vil der stadigvæk være 8.500 tilbage. Ja, man skal selvfølgelig aldrig se aldrig. Renten kan jo blive negativ. Det var det. Done.